Hej, Peter fra Hellers. Jeg vil vise jer den bedste ven, I kan få til båden, som I ikke vidste, I manglede. Skål. Vand er godt. Jeg kan sgu ikke drikke det hele. Jeg ved ikke, om alle har prøvet det, men et godt eksempel er en tur på vandet, hvor man river sig i håret, fordi at man har nu tanket og været så uheldig at være på tanken og få hentet noget brændstof med vand i, eller få tanket noget brændstof med vand i. Det kan man ikke lige se, for det kom jo ud af pistolen, og nu er det på tanken. Så hvis vi nu havde tanket igennem den her trakt, så skulle vandet gerne blive i trakten. Der kan rende en lille smule igennem, men det meste af vandet burde ligge i trakten. Og skulle man have tanket vand, så får man en advarsel om, at man har tanket vand. Hvis vi kigger i trakten nu, så har vi vandet der. 98% af den, og det meste ligger. Det vand, der eventuelt måtte være tilbage, vil selvfølgelig samle sig i bunden. Vi har nu filtreret svensk brændstof, som er fyldt med etanol, og alligevel har den taget 98% af vandet. Den har ikke taget det hele, men langt hen ad vejen er der ikke mere vand i brændstoffet, end at det vil eventuelt kunne tages i et vandudskillerfilter efterfølgende, eller et filter i sig selv. Vi får ikke nødvendigvis et motorstop her, men under alle omstændigheder, når vi tømmer trakten, så vil vi se, at vi har haft hældt vand på brændstoffet, eller på tanken, og bør være opmærksom på, at vi får suget i bunden, når brændstoffet har stået stille noget tid. Så kan man suge bunden, man kan eventuelt suge det op igennem trakten, og så vil vandet i de fleste tilfælde, så vil der blive noget mere vand i trakten. Den kan løse rigtig mange problemer, som man ikke ender som fyren her på billedet. Den virker ved overfladespænding, så har vi brændstof uden noget, som kan bryde overfladespændingen, som ikke indeholder sprit, jamen så vil den stort set tage alt vand. Ren vand bliver i trakten, hvis brændstoffet ikke er behandlet. Jeres bedste ven.